Frank Albert, så din tur. Hej. Hvad hedder du? Hej. Albert. Hvor er du fra? Albert. Hvor kommer du fra? Jeg er fra Helsingør. Jeg har taget med, fordi jeg støtter min ven. Han danser okay godt. En lille by, en stor by. Hvordan du kommer ind? Vi har taget toget. Nå. Jeg har øvet sygt meget, altså der skal... Hvad er det, du har øvet? Hvad skal du lave for os? Jamen, jeg skal danse. Du er Albert til venner. Ja, jeg elsker ham, og han danser okay. Hvilken slags dans? Ja. Jamen, det jeg gør, jeg blander lidt, fordi jeg kan det hele. Okay. Du kan alt dans. Perfekt. Alt dans. Ja. Så jeg ved, jeg skal lige være klar. Vi glæder os. 2 minutter. Ja. Kommer der track, eller...? Ja, okay. Er I klar til at se mig danse derude? Ja! Ja! Yes! Hey, hey, hey! Stærk særligt, det der. Han er ret god. Det var vi i kategorien moderne dans. Cecilie trykkede først. Og så får jeg ordet. Det kan være problematisk, når man kommer ind med et show, og man ligesom ikke er fokuseret nok til faktisk at levere et nærvær. Og når det så mangler... Kan det. Hvad er det, der mangler? Jamen nærvær. Jeg blander alle dansearter. Prøv at lytte. Dine chasséer, der var du simpelthen ikke op at samle nok. Nej. Dit pelvis har du efterladt bag dig, det vil sige, du bliver dugnakket. Jeg samler mere, helt klart. Og så i den anden del, der var det simpelthen pasgang, og det kunne man bare se lidt ubehageligt at kigge på. I tredje afdeling, der kigger du så meget ned på gulvet, og du synger med, og det... Det kunne jeg meget godt lide. Ja, det kunne du meget godt lide. Det er meget lide. Jeg jo meget... Jeg synes, at der var noget sjovt. Ja. Jeg synes, du holdt den både... det var, jeg synes, det var sjovt. Men jeg trykkede først til sidst, da din kammerat kom ind. Ja. Det er min kammerat Anton. Jamen, jeg trykkede mest, fordi jeg følte, jeg havde set dansen før i S-toget. Jeg har ligesom set de der fulde mennesker. Okay, jeg har set de fulde mennesker, der står og danser på den måde i S-toget. Jeg synes, det... Så for min del er det jo mere, fordi jeg havde oplevet det før, og jeg vil gerne have oplevet... Og du vil ikke opleve den igen. Har du optrådt meget foran et levende publikum? Jamen, jeg laver mest nogle videoer på YouTube og sådan noget der. Så okay. Det kan jeg godt mærke. Hey! Følger I med, eller hvad? Er der nogen, der følger med? Præcis. Du er lidt som klippet ud af 90'erne. Ja. Så det blev lidt for meget ironi på. Ja, man kan også sige, du kan lidt. Ej, ja, nu synes jeg ikke. Men hvad siger I? Går jeg videre? Du har et super godt fjæs. Der er noget klovn over dig, som jeg rigtig godt kan lide. Nem er ægte klovn. Altså, ja, en klovn. Du har et godt fjæs. Du er måske ikke verdens bedste danser. Jeg vil sige, vi skal jo lige stemme. Jeg siger nej. Jeg siger også nej. Det bliver desværre også et lille nej. Jeg vil gerne give dig et lille ja. Ja! Men du har ikke fået... Bort for det,
vigtigt, mand. Det er vigtigt, men du er ikke gået videre. Men vi var glade for, at du tog toget herind. Må jeg kramme jer? Nej. Jo, det må du. Pas på, der er hul i gulvet der. Ja. Medarbejderfælde. Kom lige ned. Ja, kom. Tak for dansen. Tak for det. Tak for i dag. Jeg håber, I kunne lide det. Nej, det kunne jeg ikke, men... At tak for nu. Der ud på dit Broadway-vinter. Jeg gik ikke videre, men Eva, vi blev fanget inden, Tony. Det var mega griner, men du sveder os helt vildt. Jeg sveder fucking meget. Folk bliver ved med at sige til mig, Albert, du kan ikke danse. I fucking prove it right there. Bevis det 100%. Jeg beviste det. Tak fordi du så med. Jeg vil lige gik videre. Husk at like.